anledning af en bog her. Tak for alt musikken. Så har jeg fået Jørgen Demilius i studiet, og velkommen til, Jørgen. Tusind tak. I dit værk, din indledning, der beskriver du, at du siden 71 har haft en barnestol på din cykel, og med alle de oplevelser, den har givet. Nu er det slut. Er det først der, det går op for en, at man er blevet lidt grå, og man er blevet lidt ældre? Sådan noget? Er det der? Nå, altså, hver gang jeg har fødselsdag, går det jo op for mig, men det er heldigvis kun en gang om året. Ja. Men det gik op for mig, at det var sidste gang, at jeg havde haft den der barnestol. Og lidt ligesom jeg en gang imellem spørger med, at når den sidste lille put, som er lige fyldt 7 år, er flyttet fra reden, så har jeg haft hjemmeboende børn i 50 år. Så har det også været en stor fornøjelse for mig, lige siden jeg fik min første datter i 1970. Altså for hun var 1 år, så hun haft den der lille, det lille sæde på cyklen. Og det har været stor glæde for mig at cykle rundt med dem. Både i Nordsjælland og i det københavnske, og på cykelture rundt omkring i Danmark i øvrigt, og snakke lidt med børnene, og man snakker sgu så godt på sådan en cykel. Og hver eneste gang, så jeg har læst i en avis, så har jeg fået at vide, at det var lidt farligt at have dem der foran på stangen, at jeg skulle sætte dem bagpå. Og det jeg måtte sige, det har jeg altså droppet, fordi jeg snakker altså bedre med dem, når de sidder foran. Ja, hvorfor skal de også sidde der og kigge ind i... Ja, det er det, som de aldrig forstået, fordi de skulle sidde og kigge ind i fars ryg. Et eller andet med sikkerhed eller noget. Men der er nu aldrig sket noget. Det kan da være, at det er mig, der har udsat den for lidt af vejr. Men der er så aldrig sket noget. Jeg har bare haft det hyggeligt. Og så var det, da jeg stod og tog det her sæde af for sidste gang. Eller rettere sagt, jeg tog det af, fordi jeg har siddet på forskellige cykler, men der har det hele tiden permanent været ind på den cykel, jeg nu havde, og så tænkte jeg, nu kommer der aldrig et på mere. Ja. Og det blev jeg sådan lidt sentimental over. Men det giver bare, det var sådan ligesom starten på min historie, der jo også har, ved siden af min karriere, har været en historie om altid at have børn, hjemmeboende børn, og have et forholdsvis stille privatliv, hvor jeg ikke har drønet rundt, som så mange andre mediepersonligheder har. Nej, for det overrasker måske folk, altså anbefalesværdig er bogen i hvert fald, fordi at hvis man troede, man kendte dig, så det gør man ikke, fordi du er jo ikke bare rampelys, der er jo nogle rigtig gode historier, også i bogen her, også specielt din barndom og så videre. Ja, altså, det jeg altid bliver spurgt om, der er 2 ting, jeg altid bliver spurgt om, når jeg er ude og holde foredrag, og den ene er, hvor du købte det der lille dø, ja, som jeg jo ikke brugte i starten. Og derfor så starter selve kapitlen, efter den lille forhistorie, det starter med, at jeg hedder Jørgen Demilius. Og det er jo fordi, at sådan jeg er døbt, og det var en forfar, som hed Johan Kasper Mylius. Han var en meget driftig mand i 1700-tallet. Nu skal jeg nok gøre det meget kort, for ellers så bliver det jo hele bogen forfra. Men han var altså så driftig, så han fik opkøbt store dele af Danmark faktisk. Mest på Djursland, men også andre steder. Og han kom i det, der svarer til Folketinget dengang, og mange andre. Christian den 8. adlede ham for hans indsats. Også fordi han skaffede arbejde til en hel masse bønder og det ene og det andet. Og siden er det gået ned ad bakke for familien, og de har brugt og forbrugt og forbrugt, og der er intet som helst tilbage andet end det lille. End det lille dø. Og det brugte jeg så ikke i den første del af min karriere, fordi dengang jeg startede på radioen, synes jeg, det lød lidt snobbet. Ja. Og jeg tænkte, at alle andre hedder 2 navne. Hvorfor skal jeg ikke bare hedde 2 navne? Ja. Og så da jeg begyndte på tv, så var der en producer, der sagde, det lyder, hvorfor kalder du dig ikke bare det, du hedder? Ja. Og det lyder da også meget pænt. Ja. Så tænkte jeg, okay, nu er jeg sgu ligeglad. Nu kalder jeg mig det, jeg hedder. Og det har jeg så gjort siden. Bogen beskriver så også hele din karriere, men inden du kommer på radioen, der har du et eller andet, og det skal lytterne lige også have lidt videre om. Det der med sporvogne, hvad var der med de der sporvogne? Jeg ved ikke egentlig, hvad der var med sporvogne, men jeg blev bare grebet af dem. Jeg startede jo med at køre med sporvogn fra Østerbro, nu er vi i København, ja, og ud til en anden ende af København, nemlig over broerne og ude på Amager. Og der boede mine bedsteforældre, både min fars og mors forældre boede derude, og der skulle jeg altid med sporvogn. Og ligesom så mange andre før computernes tid, i dag sidder mine børn delmående, der er næsten ikke noget legetøj i huset mere, fordi alt legetøj foregår inde i en computer, og de sidder bare der og køber dukketøj, og jeg ved ikke hvad, mærkelige ting. Men dengang, der havde vi jo nogle andre interesser, og en af drengenes interesser, når de ikke lige spillede håndbold og fodbold, det var at stå og skrive bilnummerplade-nummer op, og jeg forstod aldrig det. Til gengæld havde jeg altså en
en stor kærlighed til de her sporvogne. Og så var jeg så heldig, at jeg at i min klasse, fra jeg begyndte at gå i underskolen, var der en anden dreng, der også interesserede sig for sporvogne. Der var lige så skør som ja, dig, ja. Lige så skør. Og vi boede jo lige ved siden af hinanden også, og vi havde endda en remise, Aarhusgade remise hed den, så hvor vi kunne gå ned og se, at sporvogne rangerede og sådan noget. Og det blev så vores, og i stedet for at skrive mærkelige bilnumre op, så skrev vi stelnumre på sporvognene op, så vi vidste, hvor hver vogn kørte. Og så har jeg åbenbart altid lige fra den gang, så har jeg haft en evne til at fordybe mig i det, der bliver mine hobbies. Ja. Så det bliver sådan helt manisk, at vi kører i sporvogn hver dag, eller også kører vi på cykel og stiller os uden for remiserne. Og da så musikken greb mig, så blev det, jeg vil ikke sige manisk, men så skulle jeg også vide alt om musik. Men sporvognen, det optog en meget stor del. Jamen, jeg var sådan lidt underlig barn. Men så kommer musikken, og så kommer Elvis. Ja. Hvad skal vi høre med Elvis? Ja, skal vi høre den melodi, der eller har du den, tror du, Wear My Ring Around Your Neck? Den har vi. Den har jeg. Det var den, der en skønne dag, da jeg var ude Would med... Would you wear my ring? Ja, fantastisk melodi. Nummer. Men det er måske ikke en af Elvis mest kendte, men den var dog nummer et i USA. Det var fra hans rock'n'roll-tid, og vi er i vi er cirka 1958. Jeg er med en skolekammerat hjemme, for jeg havde en anden lille passion, det var akvariefisk. Jeg tror, jeg var hjemme og se på hans akvariefisk. Og så kommer jeg igennem hans forældres køkken, og det er jo nogle fremskridtsvenlige mennesker, der har affundet sig med, at Statsradiofonien, som Danmarks Radio hed dengang, ikke gad at sende rock'n'roll-musik, fordi dengang var public service, det var ikke, at man skulle betjene kunderne, man skulle opdrage kunderne. Og rock'n'roll, det var farligt. Så det spillede de ikke. Så de havde fundet Radio Luxembourg, og pludselig, da jeg stod i det her køkken, ud gennem skrat og alt muligt, lød Elvis med Wear My Ring Around Your Neck. Won't you wear my ring around your neck to tell me? Jeg fik via Elvis uden fading fra Radio Luxembourg. Jeg har Jørgen Del Mylius i studiet. Det har jeg, fordi Jørgen har udsendt en bog. Den er hos din boghandler nu og her. En fantastisk bog, der hedder Tak for al musikken. Og det var jo Luxembourg, den fulgte dig jo. Nu er vi jo i jævnaldrende stort set, og det var jo det der med Luxembourg, fordi det ikke var andet. Men så starter, og du lyttede også til Radio Mercur. Radio Mercur bliver så nedlagt, og så regner man med, at man laver en substitut for Radio Mercur, og det var så musikradioen. Ja. Og det var det jo slet ikke. Nej, det kan man jo godt sige på en måde, men det, de havde gjort, det var, at de havde hyret 3 jazzmusikere til at passe biksen på denne her Danmarks Radios musikradio. Og det var da fint nok. De vidste en hel masse om Count Basie og Duke Ellington, og som ender også om 101 stryger og lidt om Frank Sinatra og sådan noget. Men altså, var der noget, de ikke vidste, så var der noget om den elektriske musik. Det gik jo først op for mig, da jeg begyndte, og jeg sad der jo altså, kl. 12 nytårsaftensdag i januar 63, hvor vi ikke havde haft Radio Mercur i et halvt år. Det skibet, der sendte illegal, kan man godt sige, musik, som var blevet forbudt. Og så sad jeg der og tænkte, ej, nu bliver det godt. Jeg vil sige, den allerførste dag, der havde de altså gjort det, at de havde hyret det store idol Ebbe Langberg til at lave en udsendelse, der hedder For Teenager, og den skulle han så lave en gang om ugen. Det var så også det. Nu viste det sig, at jeg kom til at kende Ebbe kort efter, at jeg også beskrev min bog, at han jo ikke vidste noget som helst om musik, men han var populær. Ja. Så det gjorde ikke hans udsendelser bedre end de andre udsendelser, og hvad de sagde af forkerte ting. Og nu var der jo det, at fordi jeg var begyndt at gå så meget op i rockmusik, siden jeg havde hørt Wham & Ring i 58, så der var gået 5 år, så jeg brugte alle mine lommepenge på at læse engelske musikaviser. Så noget havde de jo derovre i modsætning til i Danmark. Så jeg tyrede jo de her New Musical Express, Melody Maker, Disc og alle de her igennem. Og jeg kunne alle de her melodier og titler og hvordan de udtaltes uden ad. Så jeg blev jo så træt af, at de sagde forkert, og de ikke kunne. Hvis de skulle, så var de ude og interviewe unge mennesker på skøjtebaner, og vi var jo i vintertid her, og skolegård og sådan noget. Og lille Peter, han skulle høre Let's Dance. Og så kommer de hjem, og de kan ikke finde Let's Dance med Chris Montez, som det selvfølgelig var. Så slår de jo op, og så finder de en eller anden gammel Glenn Miller-melodi, der hedder noget i den stil, ikke? Og så spiller de den i stedet for. Fordi de ikke anede, at det var selvfølgelig var Chris Montez, men lille Peter, han kunne bare sige Let's Dance, han kunne ikke sige Chris Montez. Og så havde de den sikkert ikke engang i diskoteket. Og jeg blev rigtig træt af det her. Og så offrede jeg et frimærke og et surt brev
og sendte det ind til Danmarks Radio. Og til mit store chok, så blev jeg kaldt ind, og jeg troede bare, at jeg skulle sidde ved et skrivebord. Men jeg kom ned i en direkte udsendelse, for de havde travlt med at lave direkte udsendelser, så havde de ville tænke, så har vi ordnet den udsendelse den dag, ved at høre på den her unge mand, der brokker sig. Og så for at være konstruktiv, og sagde de jo, hvad skal vi så gøre? Så sagde jeg, I kan for eksempel lave en hitliste. Fordi jeg tænkte inde i mit hoved, hvis de nu laver en hitliste, så kan de vel ikke begå så mange fejl og spille så mange forkerte. Så er de nødt til at spille dem, der selv. Så skal de jo spille. Ja, ja. For det var, jeg vidste jo godt, hvordan man lavede sådan en. Ja. Det var en almindelig gallupundersøgelse. Ringe rundt til nogle pladeforretninger. Der kom ikke flere end alle pladeforretninger vidste, hvad de solgte mest af. Så det foreslog jeg. Og det var der en programchef, der hørte, og så rullede historien. Og så haps, sagde de. Ja, det gjorde de jo. De spurgte mig, jamen Jørgen, altså, når du har sådan en god idé, kan du så ikke komme og lave den for os i næste uge? Lav den for jer. Jeg tænkte, ja, selvfølgelig kan jeg det. Ja. Og ugen efter så? Så sad jeg der. Og så havde jeg en hitliste. Ja. Ja, og Hemming Hartmann Petersen, som var programmanden, jazzmusikeren, der kaldte mig ind, han sad der så i og sagde, Jørgen, hvad er det så blevet til? Og så fortalte jeg, og det er den eneste hitliste, jeg nogensinde har præsenteret i mit liv, hvor vi startede med nummer 1. Han havde jo ikke fornemmelse for sådan noget. Så han startede, jeg sagde til ham, efter han havde sagt, hvad nummer 1 var, så sagde jeg, Hemming, altså næste gang, det var vi altså startede fra bunden. Og så var jeg der, og det var spektakulært, det kan jeg godt sige. Og der er altså mange sjove historier fra den guldalder der var der. Og mange af dem er beskrevet i bogen. De lytter, der har vores alder, de kan huske den her kendingsmelodi, så den skal vi lige have. Ja, det skal vi. Jeg har Jørgen De Mylius i studiet. Jørgen har udsendt en bog her gennem beskrevet hele hans liv, der hedder Tak for al musikken, og det snakker vi om nu her. Og lytter må have os lidt undskyld, fordi at, vi snakker simpelthen bare, så jeg håber, jeg accepterer, at det bliver til nogle rigtig gode historier. For Jørgen og vi er næsten jævnaldrende og deler den samme interesse, så det kan meget nemt blive sådan, vi kommer til at snakke rigtig, rigtig meget af det. Men her fik vi kendingsmelodien. Det var en Floyd Kramer, som du fandt. Ja, og det er en gammel Hank Williams-melodi. Ja. Det tror jeg ikke engang, jeg vidste dengang, jeg valgte den. Men jeg synes, at den lille mærkelige jazzmelodi, de havde valgt til efter skoletid, som de puttede mig ind i, der synes jeg jo, at jeg hørte jo på Radio Luxembourg, at alle udsendelser havde en eller anden god popmelodi som en kendingsmelodi. Så jeg kom og sagde, må jeg ikke putte en anden kendingsmelodi på? Det måtte jeg så gerne, men de ville dog ikke fjerne deres lille efter skoletid snuds med Django Reinhardt, som det var. Ja. Så sagde han, men så spiller vi den, og så min kendingsmelodi bagefter. Ja. Ja, det er kompromis, det sagde jeg, gør som du vil. Og det blev lidt på den måde, fordi de jo selv var klar over et eller andet sted, ellers havde de ikke hyret mig, at de kunne være kommet til kort over for det med den elektriske musik, med 3 jazzmusikere, der heller ikke vidste noget om rockmusikken. Så tænkte de, puha, nu har vi i hvert fald ordnet 1 udsendelse om ugen. Så lod de mig ligesom gøre, som jeg ville. Og det var jo altså sjovt, fordi den første gang, jeg var inde og præsenteret som en top 20, hvor jeg synes, en top 20, det måtte det da være, for sådan en hørte jeg jo på Radio Luxembourg, der havde jeg i virkeligheden kun en halv time. Og så var det fuldstændig uden bagtanker, for noget som helst. Så tænkte jeg, hvad gør jeg her? Jeg kan jo ikke spille 20 melodier på en halv time. Så nu siger jeg hver anden, og så spiller jeg kun hver anden, og så giver jeg hele, jeg kunne i virkeligheden bare have spillet de 10 øverste. Ja. Og nu havde jeg siddet og udregnet en helt top 20-liste, så nu skulle den dele med siges. Og det var et scoop, uden at jeg havde nogen bagtanker med det. Fordi den selv samme programchef, som havde hyret mig til at komme og lave en hitliste, han kom så farende ned og sagde, Jørgen, hele Danmark ringer til vores omstilling. Dengang havde man jo omstilling, i Danmarks Radio, der sad 20 damer eller herrer. Og Danmarks Radio. Og de modtager klager over, du siger sådan nogle titler på nogle dejlige melodier, som du ikke spiller. Du må have en time næste uge. Og så fik jeg en hel time. Og den havde jeg i rigtig, rigtig mange år. Efterhånden, så blev også, det er en rigtig sjov historie, hvordan Ebbe Langberg lige pludselig blev væk, og jeg blev rigtig gode venner med ham, og sad og fodrede ham med oplysninger, den dag jeg skulle udregne min hitliste og sådan noget. Og pludselig en dag havde han for travlt, og blev simpelthen væk. Og så fik jeg automatisk hans udsendelse også, fordi jeg jo var der, og var lige i nærheden. Kan du ikke lige gå ned og lave den? Og pludselig havde jeg den også. Og sådan kørte det. Altså, var det pionerånden på musikradioen dengang, der gjorde simpelthen, altså, at du blev kastet ind? Der var ikke noget med... Nej, det der skete, det var, at de kom, de mødte op, og de var selvfølgelig alt for få mennesker til at lave en hel dag og en hel aften med musik.
Og de kom ind i radioen hver morgen og anede egentlig ikke, hvordan de skulle komme igennem alle de udsendelser der. Fordi de var tre journalister, og de var tre musikfolk, og så var der nogle administrative mennesker, og så var der en chef. Ja. Og hvordan pokker skulle de lave alle de her mange, mange, mange timer? Der var ikke noget automatisk tracking eller noget. Det var gamle 45-plader, eller endda 78-plader, der skulle spilles, simpelthen. Og man skulle ikke sige noget mellem hver eneste plade. Ja, ja. Det skulle man. Og der skulle helst være en historie om det, når man også... Ja. Så de for fra den ene udsendelse til den anden, og når de så også fik skæld ud over, at de sagde forkerte ting, så tænkte jeg på... Så lad ham. Ja. Og så gik det jo, altså fordi folk var glade for det. Altså det kan godt være, hvis jeg var kommet ind og slet ikke havde haft en egnet mikrofonstemme, eller ikke havde kunnet selv udtale, eller ikke havde talt ordentligt dansk, eller der havde været et eller andet i vejen, så var jeg nok ikke, havde jeg nok ikke overlevet. Men altså den måde, det kørte på, jeg overlevede. Så er jeg blevet både smidt ud og taget tilbage igen og alt muligt, men det er en helt anden historie, som alt sammen står i bogen. Står der rigtig mange ting, og dem skal man læse. Ja, skal man. Men vi kan hoppe frem til, fordi lige pludselig så bliver det her med hitlister. Hvordan havde du det med det, for de bliver uleset og i 77, der hopper vi til 77 over en lang periode der, hvor jeg kan sige, hvor du bliver jo et ikon herhjemme, bliver du i hele den der periode, ikke? Og utrolig populær, ikke? Altså, hvordan var det igen den der skolemesterfasong opdragelses, der ryger ind og siger, at nej, i 77, nu skal der ikke være hitlister i radioen. Har det været, altså, I første omgang skete der det i 64, der kom simpelthen, og der var der skolemesterversionen. Der skete det, at der kom en anden programchef, fordi ham, der havde hyret mig, Kai Bruun, han skulle til USA og være et eller andet presseattaché eller sådan noget. Og så blev Niels-Jørgen Kaiser ansat, og han kunne fandme ikke lide mine hitlister. Og han ville have jazzmusik, og det ville han. Og der blev jeg fra den ene dag til den anden nærmest sat på gaden. Han glemte dog et par enkelte udsendelser og afskaffede mig fra. Ja. Så jeg havde to udsendelser tilbage af nogen. Jeg var kommet op på en 11-12 udsendelser. Men så kom der en rigtig rar journalist, der hed Jens Drejer, og han sagde, hvis du gerne vil blive her, så hold fast. Den klarer han ikke, den der. Mm. Og det gjorde han heller ikke. Han satte Ib Glindemann og Erik Moseholm og alle mulige koryfæer dengang til at lave efter skoletid. Ja. Og den gik ikke. Nej. Jeg blev ramaskrig. Jeg har nogle udklip derhjemme. Det stod ikke om andet end i aviserne. Og lige pludselig var alle de journalister, der havde skældt mig ud for at sætte ukulturel musik i radioen, de var pludselig på min side. Mm. Så nu blev de skældt ud for at sidde, fordi de kunne mærke, at folket var anderledes sendet. De ville gerne have den popmusik, jeg sendte. Så der blev rigtig gang i den. Og det er et par år, der går, så er vi 66, og så kommer listen tilbage. Eller listen kommer tilbage, men jeg blev allerede taget tilbage igen efter en 3-4 måneder. Og jeg ved ikke, hvad der skete med de andre, men udrøg de igen. Alle de her jazzmusikere, der sad og lavede deres udsendelser. Så pludselig var jeg der igen, men jeg fik ikke lov til at få hitlisten tilbage før 66. Nej, to år gik der. Men det, du hensyder til, der skal vi rigtig langt frem. Og nu skal jeg prøve at gøre det kort, men der var det ikke skolemesteragtigt. Der var det hele den der lidt venstreorienterede garde, der synes, at... ja, for man må sige, at vi var jo i 70'erne, hvor der var hele det røde mor og alt det der. Ja, og der var det efterladenskaberne fra 68-oprøret og hele hippiestanden og mange flere. Der var en del, der var kommet ind i Danmarks Radio, og som synes, at jeg spillede alt for lidt politisk musik, og hvad med de der dumme, glade sange fra ABBA og... alt det, der kom der, og selv Gasolin var sådan en lille smule, i hvert fald Shubidua var lidt uleset. Gasolin kunne lige gå, for de var lidt flæbet og sådan noget. Men ellers så var det politisk musik og Jomfru Ane-band og sådan noget, og det spillede jeg jo ikke så meget af. Og så synes man også, set med slut-60'ernes ideologier, at hitlister, det var noget kommercielt bras. Så de fik bildt Danmarks Radios ledelse og endda Radiorådet ind, at hele Europa var på vej væk fra sådan noget med hitlister. Og det blev forbudt. Heldigvis var jeg på vej over i TV. Nu skal vi have noget musik, Poul. Hvad skal vi spille? Ja, vi kan jo spille noget god ABBA-musik. Lad os gøre det. Hvad for eksempel? Ja, jeg kunne rigtig godt tænke mig en melodi, jeg synes er rigtig, rigtig skøn, som Fernando. Jeg kan huske, at jeg var i nogle af de eneste, der interviewede dem lige efter Waterloo-sejren. Og det havde jeg havde fuldstændig frie hænder, for der var ingen andre af mine kolleger, der ville røre ved dem. De var virkelig uleset og blev kun spillet i mine udsendelser. Der er sikkert ikke så mange, der kan huske det. Men altså i Beatforum og den slags andre udsendelser, der blev de sgu ikke spillet. Så jeg spillede dem.
sluttede ved det med hitlisterne, vi spillede ABBA, Fernando, og så siger du, så begynder et nyt liv, du kommer over på TV. Ja, ja. Hvordan? Det skete helt naturligt, ja. Og det var egentlig slet ikke min idé. Jeg havde godt nok medvirket nogle tv-udsendelser men det var sådan på den side, at der sad nogle tv-folk og interviewede mig om, hvad jeg synes, og så havde vi spillet nogle gode melodier. Men jeg havde egentlig ikke tænkt på tv. Jeg havde sgu meget godt der, selvom jeg var lidt op imod den garde. Men lige pludselig, da de så kom og fik alle hitlister og den slags, som jo havde været... havde været min støbeske helt fra starten, så synes jeg måske, det var lidt for meget. Og så kom det faktisk som en lettelse, at der ringede en programchef fra TV. Der var Niels Jørgen Kaiser, han var i mellemtiden forsvundet til TV, men nu var han pludselig helt ud af huset og var blevet direktør for Tivoli, og det var jeg rigtig glad for. så nu havde vi ikke ham at kæmpe mod mere. Og så ringede der hans souschef, han var lidt anderledes sindet, og sagde, ved du hvad, jeg vil gerne genindføre Melodi Grand Prix, som Kaiser også havde fået afskaffet. Og jeg kunne forestille mig, at du har jo spillet mange Grand Prix-melodier midt i alt i din rock'n'roll. Og herude i TV, der er de helt i Kaisers hånd. Der vil de ikke hverken være værter eller noget som helst. De vil slet ikke have noget med det at gøre. Kunne du ikke komme over til TV og genindføre det for os? Og så kunne vi jo få det op at stå igen. Og med det andet der, med hele den der modstand, der var mod den lette popmusik og den slags der i 77, i hvert fald fra kollegerne, ikke fra lytterne, men fra kollegerne, der synes jeg, det var en rigtig god idé. Jeg tænkte, jeg kan jo altid komme tilbage en gang, når tiderne skifter eller et eller andet. Hvilket jo også skete mange, mange år senere, det må man så sige. Men jeg tænkte, jamen, hvorfor ikke? Altså, nu har jeg været DJ her i 14 år, og jeg sidder og skriver også lidt til aviser, hvorfor ikke også prøve TV? Og så gjorde jeg det. Og så blev min debut, det blev faktisk Dansk Melodi Grand Prix 1978. Hvordan var det TV forhold til radio? Ja, men det var helt anderledes. Ja. Altså her sidder vi og kan gøre, som vi vil, og vi kigger på hinanden i øjnene, og vi drikker lidt kaffe, og hvis jeg ville det, så kunne jeg jo sidde og pille næse. Men det gør jeg så ikke. Nej, men det kunne du godt, på. Men altså, det var noget helt andet. Ja. Altså det, og så skal jeg sige, at dengang var det noget endnu mere andet, fordi i dag, der farer for eksempel, fotograferne, de farer jo rundt og tager dig, som du er. Dengang, der startede jeg inde i Tivolis koncertsal, der stod tre mastodontkameraer nede foran. Og det var nærmest, jeg følte det som om, det var en eneakter på Det Kongelige Teater. Jeg skulle kunne alt udenad og trin frem. Når jeg sagde den tredje linje, skulle jeg gå tre trin frem, så skulle jeg kigge til kamera tre til højre. Ja. Og sådan noget, det skulle jeg huske alle sammen. Og, ja, og det var jeg jo slet ikke vant til, så jeg har nok været lidt stiv i nakken der. Ja. Af det. Det gik nu meget godt, og vi fik da kåret en vinder. Det var Boom Boom med Mabel og Brødren Olsen, der nummer 2 med San Francisco. Så kan du spille en af dem. Vi spiller San Francisco, for vi spiller altid Boom Boom. Og så lad os høre brødrene. Den dag. Det var Brødren Olsen, og det var San Francisco, og jeg har jo Jørgen Demylius i studiet her. Vi snakker om hans bog, en anbefalelsesbog til folk, der har alt. Så skal de gå ned og købe bogen, fordi det er en god læsning. Jeg skal hjem og have den læst. Jeg har skimmet den, og jeg har stort set, synes jeg, læst store passager, men der er rigtig meget, som folk ikke kender noget til. Og det synes jeg er interessant. Vi er i gang med dine tv-år nu her. Og ligesom du er nyskabende på radio med, hvor du indførte jingler og ting og sager også, så sker det jo også på TV, og her tænker jeg på Eldorado. Ja. Men der tænker du så 4-5 år inde i min TV-tid. Ja. Der skete jo det meget mærkelige, at i starten af min radiotid, der blev jeg voldsomt skilt ud. Mm. Ikke af lytterne igen, og heller ikke af kollegerne dengang, men at de presse, dem der sad på... på flæsket på aviserne, på de store toneafgivende aviser, de synes også, ligesom jazzmusikerne, at det var noget ukulturelt møg, det jeg sad og sendte ud. Og de skældte mig rigtig, rigtig meget ud de første år. Så hver gang jeg åbnede en avis, og det ikke var lytterne eller læserne, der ytrede sig, så fik jeg altså nogen på hatten. Det gik så bedre efter, at Beatles blev anerkendt og sådan noget, ikke? Men de var rasende over, at jeg spillede sådan noget forfærdelig musik som Beatles og Stones og den slags. Da vi så kom til tv-tiden, der i slutningen af 70'erne, der gentog det faktisk sig. Fordi al rockmusik havde næsten været holdt ude. Der var lavet et par enkelte udsendelser med Led Zeppelin og med The Doors. Men altså sådan, den gode hitmusik, den var stort set holdt ude af tv.
Bortset fra nogle ganske enkelte melodier i nogle få Otto Leisner-pladeparader i slutningen af 60'erne, hvor han fik lov til at genoptage det for en kort bemærkning. Så her kom jeg så med at genindføre det Melodi Grand Prix, og jeg fik nogle udsendelser, der hed Pop 78. Jeg begyndte at lave popquizzer, der hed Popnøglen. Med Claus Hagen Petersen? Ja, og jeg lavede, som er min rigtig gode ven, og så vi har udsendt mange pigtrådsopdateringer her på det seneste og alt muligt. Men lad det nu være. Quizzer også med Sverige, og vi fik virkelig gang i det. Der fik jeg faktisk nogen på hattepulen igen, for nu at inficere tv-mediet. Man skal jo huske på, at det er monopol, det her. Ja. Alle sidder og ser på det. Så hvis jeg udsendte en udsendelse, der hed Pop 78, eller en popquiz, der hed Hit, så var der kun det til det danske folk. Bortset fra de få, der boede ved grænsen til Tyskland, eller til Sverige, der kunne se det. Vi så det i fjernsynet, og så vidste man, det var der. Så det var det. Ja. Så der var igen nogle anmeldere, og i det hele taget nogle pressefolk, der skrev kronikker om at ødelægge det kulturelle niveau i Danmark, simpelthen. Det var jeg skyld i. Det er tidernes forfald, ganske enkelt. Ikke? Så der fik jeg... Og det varede faktisk ind til de der 4-5 år, ind til måske Eldorado, hvor vi begyndte også at eksperimentere med så meget andet, og hvor tiden er gået, og folk er begyndt at vende sig til det, for jeg blev jo ved, og fik også lov til det af Danmarks Radio. Og jeg blev jo ved med det der, og lave nye udsendelser og sådan noget. Og så... blev de der penne, der førte raseriet mod mig, de blev måske lidt trætte til sidst, da jeg skrev det samme. Men Jan, du er også meget nyskabelig i det, men i dit program ud over popmusikken og jinglerne, så havde du også de her gamle reklamefilm og sådan noget, kan jeg huske. Ja, altså. Ja. Jeg kan godt lide at eksperimentere med tingene, og jeg synes jo, det der med bare at gå ind og lave en eller anden videoudsendelse og begynde at... Det gjorde jeg nogle enkelte gange, men det er derfor, jeg også lavede quizzer allerede dengang. I dag der er det jo en god ting rundt i hele Danmark. Der er jo masser af restauranter, der laver musikquizzer for at underholde deres publikum, og masser af andre ting med hensyn til spørgsmål og svar med musik. Men det var ikke noget, man kendte dengang. Så det lavede jeg, og så eksperimenterede. Så var jeg så heldig at få en rigtig god producer, der hed Peter Herford. Derefter, jeg havde boet i Sverige næsten hele tiden og lavet musikquizzer med dem, Hit og Popnøglen, ikke? Og så fik vi altså Eldorado. Og han ville også gerne eksperimentere med den tekniske side af sagen. Så vi fik et rigtig godt marketing der i 2-3 år, hvor vi lavede Eldorado, hvor han eksperimenterede med, han blev kaldt Peter Røg, fordi han var den første, der lavede røg i studiet, og så lyseffekter, der blev anderledes, og vi havde vores specielle Eldorado-bar og vores specielle Eldorado-glas, og vi hyrede de største navne, Duran Duran, og dem alle sammen kom over til os i studiet, og vi fik godt ryge ude i hele Europa. Jeg ved, nærmest at ringe op, så stillede Shaken Stevens, og hvem som helst ville gerne i DRTV i Eldorado, for de vidste, det var en god performance, de fik der. Så der tror jeg, der ændrede billedet sig også lidt. Der begyndte pindene, de vasse pinde der, de begyndte at blive mildere. Og det var fra den dag, er det gået, hvad det angår, er det gået op ad bakken. Men det var altså Eldorado var nyskabende. Og så var der specielt noget, som folk stadigvæk snakker om. Hvorfor sender de ikke Eldorado Lux nytårsaften, når man siger nytårsaften? Ja. Der er aldrig noget i fjernet. Dengang Jørgen Mylius lavede det. Og der skal vi har nogle kanaler, der hedder DRK i øjeblikket. Ja, de kunne sagtens gå ind. Ja, derfor skal vi lige høre noget, som, hvor de blev lanceret første gang. Man vidste egentlig overhovedet ikke, hvem det var. Det var sådan en pladecover, hvor der simpelthen bare stod Laban på. Og hvem var Laban? Nej, og så kom de frem i en af dine nytårsudsendelser. Det var en nytårsudsendelse, faktisk lige før Eldorado, men den hed Hej 81-82. Ja. Og her får vi så, hvor skal vi sove i nat? Velkommen indenfor i time 2 af min snak med Jørgen Demylius. Jørgen er i studiet, fordi han har udsendt sine erindringer i bogform. Bogen hedder Tak for alt musikken. Og vi sluttede i sidste time med Laban og Hvor skal vi sove i nat, og tog dermed fat på tiden med de populære Eldorado-udsendelser. Og Jørgen, den står jo sådan i næren lidt, Eldorado, og derfor kan vi dvæle lidt med den, fordi jeg har kunstnere, som kommer her og siger, at mærkeligt nok, vi har alle de her kanaler, men vi har ingen popmusik, vi har ingen kanaler. Det var ikke ligesom dengang, hvor vi havde Eldorado, og det er jo det, der er spøjst. Vi havde én tv-kanal, det har vi vel. Ja, vi har vel 20 danske, og der er jo ikke, findes jo ikke et program, udover noget på Pop Charlie, men
Hvordan stiller den havde jo en vis betydning, ja, også for musikbranchen, ikke? Jeg skal starte med at lige, inden jeg prøver at give et svar på det, så skal jeg starte med at sige, at vi havde lavet vores allerførste prøveudsendelse, som i øvrigt blev udsendt, men som de skulle se på i den afdeling, der hedder TVUH. Der skulle de have den til gennemsyn. Underholdningsafdelingen, den skulle lige se. Så sad chefen dengang, han hed Henrik Iversen, og han sammenkaldte hele afdelingen, og vi kom op, og så sad vi og så på, jeg kan tydeligt huske, at jeg kiggede rundt på de forskellige, de sad nærmest med åben mund, kiggede på det der sælsomme program, hvor der skete noget, der var så mange klip i det, der, så kom der gamle Dirk Passer, Kjeld Petersen klip fra reklamefilm, og jang lige over til en eller anden annoncering, og jang lige over til nogen, der drak fra en bar, og så kom der en video, og så kom der sgu noget i studiet, så dansede folk. Og bagefter var der fuldstændig tavshed. Altså, de sad i et øjeblik, og så Henrik Iversen sagde, ja, det må jeg sige. Og jeg vidste ikke rigtigt, hvad vi skulle sige. Men det blev jo til, at vi sendte den i første omgang, der blev den sendt meget sent på aftenen. Og så blev den rykket frem i tid, og jeg tror, jeg havde sådan på fornemmelsen, at det var generaldirektørens datter, der forlangte at få den rykket frem. Okay. Og det, jeg aner det ikke, det har jeg ikke noget belæg for at sige, men jeg har sådan for fornemmelsen, for lige pludselig blev der sagt, den skal have den god sendetid, den skal have klokken 8, og så blev det jo stort hit, altså. Det gjorde det. Hvorfor de ikke har det i dag? Altså, der er jo masser af musik, de kommer ind sådan, men det er rigtigt nok, så kommer der en gruppe ind i en morgen-tv-udsendelse, og så kommer der en enkelt gruppe i aftenshowet, og til gengæld er der jo så, så er der jo de her store festivaler hele tiden, indsamlingsshows, hvor nogen kommer ind. Ja, og der er Melodi Grand Prix stadigvæk, som er et kæmpe show. Og nogen får lov til at synge i Vild Med Dans og stå bagved. Ja, og så er der jo X-Factor, men det er jo så amatører. Det er jo for eksempel nogle af kunstnerne siger, altså professionelle har ikke den samme mulighed, som de havde i gamle dage. Nej, det har de heller ikke. Altså pladeselskaberne kalkulerede jo med, at hvis vi havde sagt ja til, at de kom i Eldorado, så kunne de godt trykke 50.000 eksemplarer af deres plade. Det var sådan, det var. Ja. Så, fordi der var simpelthen så mange mennesker, der så det, og de var så glade for det program, og de, sådan var det jo. Men jeg ved ikke, hvorfor det er. Jeg tror bare, at man regner sådan, at musikken for noget, der skal puttes ind en gang imellem, åbenbart. Bortset fra, altså, at det er de der store amatører. Jeg tror nu, det ændrer sig på et tidspunkt. Mm. Vi er bare i øjeblikket i amatørernes... Ikke at amatører og contest og i det hele taget, den slags udsendelser, de forsvinder, for det gør de jo ikke. De har jo til alle dage været der. Mm. Altså Dorte Kolle, hun stod igennem ved at stille sig op på en blokvogn i Aarhus og synge i sådan en eller anden konkurrence. Mm. Ikke? Men det er nok nået et niveau, hvor det ikke går videre, og hvor lige en dag bliver man altså træt af det. Men det er da rigtigt nok, at de professionelle solister, de er jo, bliver jo i den grad skubbet i baggrunden i forhold til amatørsolisterne i øjeblikket. Men sådan er det jo. Det er en måde, det er en dille i øjeblikket. Det er helt sikkert. Desværre er det jo ikke sådan, at de her amatører, de alle sammen får en stor karriere, tværtimod. Det er lidt synd. Nej. Vi skal lige spille en med Cliff, for ham har vi ikke særlig meget, men... Der er forord for Cliff i bogen, ja. Ja, netop. Ja. Det er der, da. Hvad er dit favorit, Cliff? Jeg har så mange favoritter, men... Hvis vi skulle spille en melodi, som har en betydning for mig, så kunne det jo være den, der lå på øverst placeret af Cliffs mange på min allerførste hitliste. Der skal vi altså tilbage i tiden jo. Vi skal tilbage til 63. Det var Bachelor Boy. En af de få, han selv har været med til at skrive. Her fik vi så Bachelor Boy taget ud af hitlisten i 1963. 28. januar 1963. 29. januar. 29. januar. Okay, en dag fra det. Hvad nummer var han? 2. Der var nummer 2. Ellers kan vi se den gamle bog. Det er det. Ja. Det vil vi sige studiet for at fortælle om bogen her hele sit liv. Vi er fremme i midt-80'erne, Eldorado-tiden, og hopper hen til... Er det 88? Du er Grand Prix-vært for sidste gang. Ja. Det er 88. 11 gange var jeg Grand Prix været der. Og så skal der ske noget nyt, eller hvad? Ja, altså man kan sige, at vi prøvede jo noget nyt hver eneste år. Mm. Altså det er jo ændret. Så var det i studiet, så var afstemningen på en måde, så var det afstemningen på en anden måde, så var det de 5 øverste, der gik videre og fik en ny chance. Der skete noget nyt hver eneste år i Grand Prix. Og lige pludselig i 88, så er der altså siddet en eller anden redaktion, som jeg så ofte har oplevet. Og så har de tænkt, nu skal der ske noget.
noget andet. Nu skal det verden skal skiftes ud, og nu skal vi have nogle andre værter. Og siden har det jo været sådan, så der i lange perioder, så har der været en ny vært hver år. Det kører Sverige faktisk også med. Mange gange har vi jo kigget meget over på Sverige. Jeg tror, at det bliver min rekord alligevel, selvom det så var 11 gange, bliver svært at slå. Og jeg har jo været gæst i mange... Du har været kommentator i mange af udtalerne. Og kommentator var jeg fire, har jeg været 24 gange alt i alt. Ja. Så jeg fortsatte det mange år efter med at være kommentator. Men altså, der var et ønske om, at vi nu prøvede at lave det om. Nu havde vi kørt længe nok med det. Om det så har været godt eller dårligt for Melodi Grand Prix, det er jo op til enhver. Men jeg ser sådan på det, specielt i set i bagspejlet, alting har sin tid. Mm. Og det kan da godt være, at jeg sagtens kunne have haft lyst til at lave et par år mere. Men altså her mange år efter, okay, det var for fint. Det var de 11 år, og det nød jeg at være med til det, ikke? Og så har jeg jo dyrket min Grand Prix-interesse ved at være ude rigtig mange gange, og det har så ikke været de seneste år her, der har de også foretrukket, at der var nogle andre. Men altså, er det ikke sådan, at alt på en eller anden måde har sin tid? Ja. Der er nogle lande, der har valgt at have de samme værter igennem både 20 og 30 år, og der er andre lande, som for eksempel Sverige, der har valgt at også gøre det en del af den store udskiftningsproces, der skulle være nye værter hver eneste år. Og hvad der er rigtigt at være forkert, det er noget subjektivt. Så sidder du ude i TV-byen i Gyngemosen der i 89 og tænker, hvad skal jeg så? Ja, hvad skal jeg så? Ja. Så er det USA, eller hvad? Ja, det er den korte version. Ja, okay. Der er faktisk rigtig meget dramatik. Okay. Jeg kom lidt på kant med en forholdsvis ubehagelig, ikke producer, men producent, der kom ind i billedet på de tider der, og gjorde livet surt for mange af os. Men det er jo sådan noget internt noget, som man ikke kan råbe højt om på de her tider. Men ham kunne vi ikke komme af med, og så tænkte jeg, lige på det tidspunkt, havde jeg haft et ønske i rigtig lang tid. Jeg havde besøgt USA rigtig mange gange, og tænkte, det kunne da være skæg, og jeg kunne bare ikke finde ud af, hvordan jeg gjorde det, at bo sådan et dejligt varmt sted i Los Angeles, hvor også det hele skete. Jeg følte, der skete så meget der i Hollywood. Men nogen sådan stor adgang til det havde jeg ikke. Men det foreslog jeg derude, at jeg kunne tage et års orlov, og lige blive væk lidt, og så tænke mig lidt om, og så kunne vi finde ud af noget andet. Også fordi der skete nemlig det, at jeg lavede en rigtig populær udsendelse. Det var sådan det, der slog ud på sømmet i... hvad har været, slutningen af 88, starten af 89, der hed i øvrigt hitlisten. Sjov nok. Og den gik ud på at lave sådan en afstemningsliste til tv. Og den havde pokkers mange seere, og vi var virkelig op på et højt seertal, der var rigtig populær. Den kørte en gang om måneden, og lige pludselig en dag, da der er gået et halvt år, så kommer en programchef ind til mig og siger det mærkelige ord. Vi kan godt lide dine høje seertal. Det var Henrik Iversen. Vi kan godt lide dine høje seertal, men vi kan ikke lide din udsendelse. Det kan man godt grine af i dag. Ja, det kan, ja. Men jeg synes sgu ikke, det var sjovt dengang. Nej, lige da jeg sad der på mit kontor og hørte det, der synes jeg ikke, det var så sjovt. Og da jeg forvejen var inde i en lidt down-periode, hvor jeg ikke lige kunne tumle, den proces med ham der, jeg lige omtalte, så tænkte jeg, okay, altså, når de har det sådan, hvem det så end var, der var de. Det fik jeg aldrig rigtig opklaret. Og han stod sendt og havde lidt forklaringsproblem, kunne jeg se på ham. Sådan et større forklaringsproblem. Men det var jo lige i den tid, hvor seertal i og for sig heller ikke betød så utrolig meget, fordi den store konkurrence fra TV2, der lige var oprettet, og den lige var ikke dannet, kommet den var ikke rigtig kommet. Nej. Altså, der var lidt grin med, at ingen rigtig så det endnu, og sådan noget. Den kom jo faktisk først 5-6 år efter, ikke? Så det gjorde dem ikke så meget. De ville bare nedlægge den. Og hvad skulle jeg så? Altså, jeg var stadig, på det tidspunkt var jeg på fast løn. Så altså, det var ikke sådan, at jeg gik hjem og ikke havde penge til husleje. Du kunne sidde og trille. Ja, og så ville de nok finde en eller anden redaktion, jeg kunne være i. Eller, jeg ved sgu ikke. Men under alle omstændigheder, så tænkte jeg, at jeg skulle sagen i min egen hånd. Og så der var ikke andet at gøre. Og så kan det være, at jeg kan udleve den der drøm. Og så var det, jeg fandt på det. Og gennem mange, mange omveje, som også står beskrevet i bogen, hvor jeg først får orlov, og så bliver den inddraget igen, fordi jeg begynder at lave noget, de heller ikke kunne lide. De ikke kunne lide at lave min orlov. Så fandt de ud af, at det var nok en god idé, det jeg sagde, med den der USA-tur. Og så støttede de mig faktisk i det, og gav mig, betalte faktisk en hel del, for at jeg sådan lige kunne komme derover. Og så blev jeg medlem af Foreign Hollywood Correspondence, okay. Og så fik jeg et fantastisk år.
Og jeg ville nærmest ikke hjem igen. Men det var jeg så desværre nødt til kontraktligt at tage hjem igen. Jeg fik et fantastisk år, hvor jeg interviewede de største stjerner to gange, Arnold Schwarzenegger og Kevin Costner og Whitney Houston og Demi Moore og ja, Gud ved hvem. Alle sammen. Og havde nogle helt utrolige oplevelser. Det ville jeg aldrig have været foruden. Så det var held i uheld. Det var L.A. og det var også Beach Boys. Ja. Det var L.A., vi beskrev her, Jørgen De Mylius, fortsat i studiet, og vi snakker om hans bog, som ligger hos boghandleren nu her. Og Jørgen, men hele familien havde du taget med derover. Ja. Og så altså, kom I hjem derefter, så der sker der noget opbrud også, og skal vi, kan vi komme ind på det? Ja, men det er sådan en meget kort historie. Jeg havde hele familien med derover, dog ikke hele tiden. Nej. Jeg havde tog alene derover i den første tid, og så kom min daværende kone og to af børnene, og i den sidste tid var jeg faktisk alene med den ældste, som tog en lille producer uddannelse derovre. Hun er faktisk i musikbranchen i dag, er producerassistent, og laver en hel masse udsendelser rundt om, tv-udsendelser. Nå, lad det nu være med det. Jeg kom i hvert fald hjem, og så havde jeg jo skrevet en hel masse forslag til dem derhjemme, som jeg skulle glæde mig til at gå i gang med. Da jeg så kommer hjem, så opdagede jeg faktisk, at de ikke havde haft tid til at se på nogle af de der forslag. Han er jo derovre. Ja, han er derovre. Ja, ja. Og det går fint. Og det er engang, at de havde faktisk også sendt et par opgaver over til mig, okay, ja. som jeg skulle lave, og som jeg så kunne få honorar for, fordi nu var jeg, havde jeg jo overlov. Så jeg lavede interview en hel time med Tom Petty og med Huey Lewis faktisk. Jeg synes, det er en meget sjov ting. De skrev til mig, om jeg kunne lave en time med Huey Lewis and the News. Mm. De skulle lave en... fordi de sidder lige i Florida, skrev de. Jeg tænkte, de sidder lige i Florida. Ja, ja, vi skal nok... Du kan lige tage dig over. Vi skal nok refundere selvfølgelig din billet og sådan noget. Altså, i princippet tog det jo ikke længere at tage fra København til Florida. De synes, at de er stadig Los Angeles, skulle til Florida. Det tager jeg så. Ja, det gør det. Det tager 5-6 timer. Og kom der, det grinede jeg meget af. Jeg får mig helt for mig selv. Jeg tænkte, okay, når de beder mig om, så gør jeg det da. Så jeg så over og interviewede Huey Lewis. Men da jeg så kom hjem, så havde de jo ikke rigtig nogen udsendelser. Og så havde jeg en lidt trang tid der i et par år. Hvor jeg sådan ligesom følte, at de bare udbetalte min løn, og jeg gjorde egentlig ikke så meget. Så opfandt jeg jo selv, for jeg kan jo ikke lige at sidde og flette fingre, så opfandt jeg jo selv nogle portrætter, og dem sagde de jo så alle sammen ja til, for de ville jo også gerne have, at jeg gjorde noget. Så jeg lavede portrætter af Lars Muhl, og jeg fejrede Savage Rose 25 års jubilæum, som Thomas Koppel selv bad om, at det var mig, der producerede. Det var jeg rigtig glad for. De sagde også ja til sådan nogle lidt mærkelige ting. Jeg kan tydeligt huske, at jeg kom, og jeg tænkte, jeg må gøre noget. Og så ringede Jotlebjerg af alle til mig, sagde, nu skal jeg lave en udsendelse på du skal lave en indspilning på Hawaii. Kan du ikke lave en tv-udsendelse om det? Tænkte jeg, Jotlebjerg i Tiroler-bukser på Hawaii. Det går godt. Og så tænkte jeg, ja, jeg spørger. Ja. Og så tænkte jeg, om de så har tænkt, så er vi af med ham i 3 måneder, fordi inden han får den redigeret, så er der gået. Det ved jeg ikke. Men de sagde i hvert fald, jamen det er da fint. Lav du bare Jotlebjerg. Jeg tænkte, hvad? Så jeg tog til Hawaii, og så var jeg der i flere uger med Jotlebjerg, og vi optog udsendelser på Hawaii, og det havde jo den store... følger, fordi jeg mødte en fyr, som hvis mor senere blev gift med min far, og der skete rigtig mange ting. Stor dramatik i min bog. Lad det nu være. Den fik jeg lavet. Og så lige pludselig en eller anden skøn dag, der var gået på den måde i et par år. Det er lidt mærkeligt, at man er sådan op og nede også på sin egen arbejdsplads, men sådan er det. Lige pludselig, så har der siddet nogle andre mennesker i en anden redaktion. Synes, hvad er det egentlig med ham, Mylius? Hvad laver han? Ham skal vi da have på banen igen. Og så havde de en omgang Superchancen. Og lige pludselig, så blev jeg relanceret som den store vært igen. Ja. I hele 1993 var det, ja. Vi kørte rundt og havde liveudsendelser med Superchancen rundt i hele Danmark. Det var en kæmpe succes, specielt den afdeling, der hed Den Blå Vogn og sådan nogle ting. Og der kom altså den ene solist efter den anden, stillede Ray Charles var på banen, og jeg ved ikke hvad. Altså. Vi havde de største solister inde der, og den blev rigtig populær. Det var en udsendelse, som var startet med Susanne Bjerrehus faktisk, mange år tidligere, men hun var gået over til nogle andre kanaler. Og sådan har jeg aldrig fået den før, husker folk måske. Ja, det var vi helt tilbage i 89, men i 93 ville de altså have den igen. Og så fik de den, som de aldrig havde fået den før, nemlig med mig som vært. Og...
Og det bliver en donorsucces, men som så meget andet med Danmarks Radio, så havde de aftalt et vist antal udsendelser, og det var færdigt, så var det færdigt. Men det var et fantastisk år. Og så kom der desværre nogle mennesker ind på banen, som lavede noget, der hed Bingo Lotto i Sverige. Og de havde altså svært ved at få en ny udgave af Superchancen på banen, for det var noget med idrætsforeninger, der skulle sælge billetter og sådan noget. Det er en lang og trang historie, men... Og den har du også beskrevet i bogen om, hvordan det nærmest blev et flop, og det var du lidt irriteret over hængt op på det. Ja, for jeg kunne ikke gøre noget ved det. Og samtidig bliver du skilt i den periode her også, ikke? Så, ja. så der er du sådan nede i kulkælderen lige der, ikke? Der fik jeg altså virkelig min sag for. Altså, det er både privat, og så fik jeg sådan en udsendelseserie der, som lige så godt det var gået i 93, lige så skidt gik det i 95. Jeg havde nogle meget sjove udsendelser indimellem, der hed både Tutti Frutti og Min Musik og Din, sådan forskellige andre. Dansk på etteren, og nogle store succeser i og for sig. Sammen med blandt andet Jørgen Hjorting? Ja, havde du lidt jeg lavede et helt år sammen med Jørgen Hjorting, som jeg aldrig havde lavet tv med før, men det fik jeg gjort lige der. Ligesom jeg opnåede at lave udsendelser i flere omgange med Otto Leis, og lige inden han gik af, så fik jeg altså også lavet med Jørgen Hjorting lige inden han gik af. Så det var rigtig sjovt, og det var rigtig, rigtig hyggeligt. Men det var, jeg pludselig kom der et ordentligt dyk, hvor Danmarks Radio udsatte mig for det der svenske, nogen der skulle have profit ved at lade nogen. Og der, pludselig var der noget kommercielt inde i det, som de slet ikke kunne takle. Og det var, og du bliver ligesom et offer også i hele det, ikke? Ja, det er lidt syndebuk for det, og vi fik dårlig sendetid, hvor den der i Superchancen, det var lørdag aften kl. 8, ikke? Pludselig var det klokken halv syv en torsdag aften, og der troede de, at folk, alle mennesker ville sidde og spille lotto, og det gjorde de altså bare ikke. Og de solgte ikke nogen af de der lodsedler. Og samtidig gik det dårligt på hjemmefronten, og det gik ikke hele tiden. Det var nogle værre over dem der. Men der kommer du så, fortæl lidt om det, fordi så ryger du til Oslo. Hvad sker der der? Fordi redning. Der er det ligesom en redning for alt det her. Ja. Altså, jeg havde mange kontroverser med, også med Danmarks Radio på det tidspunkt der, og det... Og der skilte vandene en lille smule, for jeg ragede også uklar med dem over, at jeg gerne, når jeg sådan havde levet i stoner, så tænkte jeg, så kan jeg lige så godt tage ud og optræde som DJ og sådan nogle ting. Ej, det må man ikke. Ja, så synes de, jeg overdrev det. Der var meget andet, og så fandt vi en anden arbejdsform, og jeg fik en anden form for aftale med dem og sådan noget. Så det var nogle store omvæltninger, der var der, og så det der hjemmefront. Men så lige pludselig så kom der en henvendelse fra NRK i Norge. Og dem havde vi helt tilbage i 1980, da jeg lavede quizzer med Sverige. Der havde vi spurgt dem, om de også ville være med der, så vi lavede en skandinavisk quiz. Og det var de ikke modne til. Så de sagde nej, og det var så også fint nok. Så lavede vi det bare med Sverige, og det gik fint i 3 år faktisk, hvor jeg havde kontor i Malmø. Og vi lavede nogle rigtig populære udsendelser, der hed Hit, og Tommy Seebach skrev til melodien. Men lige pludselig var der altså gået om mange år. Altså, der var jo gået så mere end 15 år. Og så var pludselig Norge på efter 15 år og spurgte os, om vi ville genoptage ideen fra den gang. Og ja, det ville jeg da gerne. Og så spurgte jeg Danmarks Radio, om de ville... Jamen, ja, det ville de også gerne, fordi de talte jo varmt for det i det forum, det skandinaviske chefforum, at vi skulle være med. Og jamen, det var der lige noget for mig. Det var fint. Og det reddede mig egentlig meget. Altså, jeg boede nærmest, fordi NRK blev så ivrige for at lave det, så de, ligesom Sverige havde lagt studier til i 80, 81 og 82, så ville NRK gerne lægge studier til, og faciliteter til, og kontorpersonale til, og producer til. Så det eneste, de skulle, det var bare at sende mig til Oslo. Og det har de sikkert været glade for. Så slap de hjem med mig. Så fik de nogle udsendelser hjem. Og så... boede jeg faktisk deroppe i lille år, og var til møder og sådan noget, og havde helt frie hænder til at tage hjem, når jeg ville. Vi tog nærmest flyet på det tidspunkt, som vi tager bussen i dag. Ja. Men fik lavet altså en quiz, der så ikke fik den optimale sendetid måske i DR, men som jeg husker med stor glæde, vi fik Finland med. Og det blev en fantastisk quiz med en hel masse... Sådan, måske lidt for ekspertagtige spørgsmål. Det kan godt være set i baglyset. Men jeg synes, vi fik lavet en seværdig serie, der hed Pick Up. Det er jo den opkaldt efter en gammel gramofon, Pick Up. Ikke? Men der fik vi havde rigtig mange runder, som måske var lidt svære. Men det var en sjov tid. Og jeg lærte Oslo at kende og arbejdede i NRK. Jeg var lige ved at søge job der faktisk på det tidspunkt.
Du nævnte, det kom til at lige at nævne Tommy Seberg. Ham har vi overhovedet ikke spillet noget med. Ja, det skal vi. Hvad skal vi spille med? Hvad skal vi spille med Tommy? Oh, ja, men der er så mange. Hvad med, enten kunne det være den kendingsmelodi, han lavede til min serie, det er hit. Ja, det er jo godt nok en instrumental melodi. Ja, lad os da finde hit. Ja, skal vi finde hit? Vi finder hit. Det er en rigtig dejlig melodi, han lavede til mig. Thomas Evak og hits. Ham havde du jo rigtig meget med at gøre, Jørgen. Ja. Jørgen Demylius i studiet for at præsentere den her nye bog, som er ude her i de her dage. Vi er faktisk ved at være fremme ved nutiden, fordi i 98, der er det ligesom ringen sluttes. Der kommer radioen ind i billedet igen efter mange, mange år. Hvad sker der lige der? Jeg vil sige, at jeg har altid været rigtig glad også for at lave tv, men altså lige pludselig så sker der jo det, at DR får mulighed for at lave nogle prøveudsendelser til en P4-kanal. Man fandt jo ud af, og det har altid været lidt efter udenlands mønster, at BBC de havde stort held med at skille generationerne lidt ad, hvor der var mange, der brokkede sig over, at Radio 1 sendte lidt for ungdommelig musik hele tiden. Hvorfor skal vi ikke have vores egen kanal? Og så havde man altså lavet Radio 2 derovre, hvor man kunne spille det, der hedder voksenpop. Og voksenpop, det er jo i virkeligheden bare den lidt ældre popmusik, som voksne mennesker stadigvæk synes er god og dejlig. Men den var ligesom kommet skubbet lidt ud, og det havde de stor succes med. Godt. Det kunne DR godt se, at der var noget der. Så de fik lov til at sende prøveudsendelser i halvdelen af landet, i første omgang kun til Sjælland og Fyn. Og så blev jeg simpelthen ringet op og spurgte, om jeg nu ikke kunne, ligesom jeg blev ringet op i sin tid med tv, om jeg nu ikke kunne tænke mig at prøve at lave lidt radio igen. Ikke fordi jeg slet ikke havde lavet radio i tv-tiden, for det havde jeg. Jeg lavede nogle, der hed Mylles Hylde i 89, og jeg lavede nogle udsendelser i øvrigt fra Los Angeles også, og der var forskellige tider, men det havde ikke været min hovedopgave de år. Og jo, det synes jeg egentlig lød spændende. Og i første omgang, der blev modulet så, om jeg kunne prøve at finde nogle af mine gamle hitlister. Ja, lige så upopulære de var dengang. Nu skulle jeg prøve at finde dem igen. Ja. Og så måske spille de samme melodier og fortælle, hvad der nu egentlig var sket med de her solister. Og det endte med at blive sådan en populær søndagsudsendelse lige pludselig, der på prøveudgaven af P4. Så var der en hel masse turbulens lige der omkring årtusindskiftet. Men ja, Danmarks Radio var lige ved ikke at få den alligevel. Eller sådan. Der var sket en hel masse. Det skal jeg springe over. Men lige pludselig fik de den altså. Der var så et halvt år, hvor vi var out of business, men pludselig kom den igen. Og så begyndte jeg simpelthen at lave en hel masse radio. Du fik Hit House om lørdagen, kan jeg huske. Jeg fik Hit House om lørdagen, ja, og har lavet en masse portrætter om aftenen, og sådan startede det. Ikke? Og så senere hen, så lavede jeg startede jeg Eldorado. Mm. Som jeg også kører i dag, Eldorado, men også med lidt andet. I dag, der er det andet, jeg laver, det er så på DAB-kanal, men altså, jeg laver Eldorado på P4, og så lidt gæsteting andre steder, men det er sådan min faste, og det har jeg gjort i rigtig mange år nu. Men er det ikke sjovt set også her i bagspejlet, at det, som har været, du var udskilt på en periode og sådan noget der, og nu er du, har man indtryk af at have taget ind for ligesom, det er dig, der kan sælge billetter til de her kanaler, ikke? Jo, det er sjovt, altså. Det, der også er sjovt for mig, det er jo, at halvdelen af alle de mails, jeg får, der skriver folk jo nede, når de har skrevet deres ærne, der skriver de, og tusind tak for al den gode musik og alle de gode oplevelser. Ja. Og det bliver jeg rørt over, fordi det skal de jo slet ikke. Jeg har jo bare passet mit arbejde. Men de skriver det jo. Ja. Så det er jo fantastisk rørende. Og så de sidste 10 år, hvor jeg så også pludselig har fået et par priser for forskellige ting, det har været en ren optur. Det er sådan lidt sent i alderen at få den der rene optur, men jeg har da været glad for den i hvert fald. Og så skal vi også sige til lytterne, hvis ikke de også allerede ved det, at Jørgen blev gift igen. Han fik sin egen personlige tandlæge og tre nye børn. Ja, altså der skete i en sen alder, ikke? Ja, lad os sige, der skete det efter at have været sådan lidt pludselig uforvarende ungkarl igen i 2,5 år. Så mødte jeg min nuværende kone. Jeg havde set en par enkelte glimt, men jeg har glemt det igen, men set et par glimt af hende på en meget tidlig tidspunkt. Pludselig en dag, så møder jeg hende igen. Og så er hun jo blevet en voksen, veluddannet kvinde. Og vi faldt altså lige i hak. Og det blev til mere end et hak. Så hun kom med et lille bonusbarn, som hun havde på 3 år. Og så har vi fået 2 dejlige små piger sidenhen. Og så...
Ja, så er det bare gået. Der var en journalist, der for ikke så lang tid siden spurgte mig, hvordan kan det være, at nutiden den kun varer måske 20-30 sider i din bog? Men det er fordi, at der ikke sker sådan de store revolter der. Der er det gået godt. Ja. Der er hverken de store udsving. Jeg er ikke blevet hverken smidt ud eller taget ind, eller der er sådan de store udsving, eller der er sket noget andet. Det er faktisk gået glimrende. Det var også godt derfor, vi cykler let hen over de sidste år. Ja, det kan være. Men du har fået tre nye børn der, og den sidste kan altså ikke sidde længere på cyklen. Nej, det har vi. Det startede vi med. Det startede vi med. Det var fantastisk at have dig i studiet, Jørgen. Tusind tak. Held og lykke med alle dine fremtidige projekter, ja. Og tak fordi du kiggede ind for. Og Poul, jeg vil så sige ligesom min bog, tak for al musikken.